Indtil videre, så er der bare chili og kaj. Okay. Chili, det er det, der er meget af. fint. Ja, chili er der mest af. Og hvis I kan se, Kaj, det er så er grønne chili, det er det mest brune af det. Ja. Så der er pænt meget på. Og så skal vi have Og så skal der lidt salt. Salt. Og det er mig, der skal spise det. Mathias kage. Okay. Salt. Ikke mere af det, man kan dø. Og så skal vi have lidt oregano. Oregano. Det bliver altså sådan en smagsbombe. En krydret. Det bliver italiano. Det bliver en Italiano smagsbombe. Italiano di oregano. Og så skal vi have noget mel og kanel. Nej, fandme ikke. Nej, ikke kanel. Ikke kanel. Men mel, det må da godt lidt. Og peber, Tobias. Peber. Hvor det er Bare lige lidt. Ikke så meget. Det bliver så stærkt, det her. Det er så stærke sager, vi putter på. Flyt den der ting der. Hold kæft, den bliver altså stærk. Sådan der. Jeg skal altså lige fylde ud. Og hvor er Emil henne? Det er den. Den er inde på. Her. Klar. Au, Okay, fylde. så bare lige dæk det sådan, at der sådan cirka en lille bitte top på. Det bliver stærkt. Jeg tror, det gør det. Så bliver det blid, eller hvad det man siger, mild overflade. Mild. Ikke så meget, ikke så meget. Det er fint, det er fint, det er fint. Og så er den klar. Nu kan man kun se melen, men vi er klar. Ja, Mathias kan Sjælland Petersen gå over til vasken. Klokken er et eller andet, og Mathias skal spise en blanding af chili, kaj, oregano, peber og Salt. Salt og salt. mel. Ja. 3, 2, 1, nu. Det er der. Tag noget vand i en spade. Du skal holde vand. Må jeg se munden? Må jeg se munden? Nej. Må vi ikke lige se munden? Nej,